Nej, du skal ikke hjælpe med at åbne træerne. Har I fået noget chokolade? Hvad så, Slytter? Ung toast. Ja. Hvad fuck har du gang i lige nu? Jeg er i gang med at lave min teamlige toast. Det går ud på, at hver time så skal jeg have en toast. Ja, ellers ville den ikke være teamlig, kan man sige. Det kan man sige. Rimelig teamlig. Ja. Du laver simpelthen 2 lige nu? Nej. Jeg laver en 7-dobbelt toast. Hvor mange slices skal der på sådan en toast der egentlig? Man plejer at sige et sted mellem 3 og 28. Vi skal også have noget ost, jo. Det er jo det med McDonald's. Der er også ost. Det er det, jeg hader, de her pakker. Så det er derfor, jeg har opkaldt mit navn efter dem. Ligesom Batman, man skal hedde. Man skal være, hvad man frygter. Og jeg frygter de her pakker med ost. Ja. Så det er derfor, jeg hedder Young Gouda. Men ellers så hedder jeg bare Ung Toast. Det har slet ikke noget med Batman at gøre. Men så lad os give dig noget fad til lige at få dine æder på. Og så ses vi lige om en halv time. Alright. Meget typisk at Nora ansøger med en bitch. Ja, det er ret sandt der. Hvad er det her til? Hvad er det her til? Har du noget svar på, hvordan vi kan gøre det bedre end alle andre rappere hver gang? Vi arbejder bare så hurtigt. Vi får et nummer i skabet på halv time. Eller noget. Så er den der bare. Altså vi er de vildeste one-takers. Det fungerer bare på den måde. Hvad for en instrument er dit yndlingsinstrument at bruge i alle beats? Melodikan, jeg er ret glad for melodikan. Ja, den har vi også brugt meget, kan man sige. Det har vi. Ja. Hvad er det, du gør, for at dine flows altid er så tight? Jeg tænker mere, hvad er det, tager dem 20 gange. Bare fordi jeg nok er den bedste rapper. Og så er jeg jo bare nice. Altså, sjov, ikke? Jeg tænker nok. Ja. Men hvad er hemmeligheden? Det vil jeg jo ikke afsløre. Men hvis det bare er til mig, for eksempel, kan du ikke bare sige det til mig? Okay. Ja. Det er altså, en del af det er uden tvivl mit kærlighed til rav. Ravørne, ravklagen. Jeg tror også, det er for eksempel, om vi aldrig skulle den sætning, og så er det jo Andreas, i starten, der kunne vi godt finde på at genspille lortet sådan 13-8 gange eller sådan noget, ikke? Før vi var tilfredse, men nu kører vi sådan lidt ud fra et andet koncept. Kan du prøve at fortælle lidt om det? One takes har altid været vejen frem i mit hoved. Altså med jeres talent, ikke? Så er der ingen grund til at gøre det så mange gange. Det spiller bare. Altså, hvorfor er det, at du valgte Ravklanen, når du kunne signe med Eminem og 50 Cent, tror jeg, stod på listen? Og altså 50 Cent og Eminem, de har jo ikke noget i forhold til. De er for gamle. De har ligesom haft deres prime, og de gider ikke med. Og så også fordi jeg vidste, at jeg kunne være på orange, ikke? Og det er jo bare vejen frem. selvfølgelig. Ja. Hvad Slytter, Aske, hvad der sker, ikke? Aske, han ligger lige på beatet, som sædvanligt. Hvis han har en one take, bla bla bla. Skide irriterende, altså. Og så er det Logic, der vælger at sige, når jeg trykker R, så fordi jeg har lavet noget forkert ved den, så synes den ikke, jeg har fortjent at recorde det her. Så nu er det væk. Det er bare pisse tavligt.